Vores første lille video her fra Thailand. Mig og Rasmus, vi sidder og kæmper med at få den her blog op at køre. Super fed blog. Ja, vi sidder lige her i vores lejlighed og ser lidt fed fjernsyn også. Men og Tavs han er lige kørt på vores lejede scooter ud og hente nogle penge, for dem har vi ikke flere af. Nu kan jeg lige prøve at se, hvor vi bor her. Vi kan også lige skal jeg lige se badenymfen. Hey kat, prøv lige at vink. Prøv lige at vink. Så mens vi sidder og arbejder hårdt, ikke, så ligger hun og slænger sig op i poolen. Men det er vores pool. Og det er vores restaurant, der spiser vi. Og det her, det er vores tøj. Træningstøj, som er så tørre. Men vi bor herinde i den her lille fine bungalow. Det er sgu, det er helt perfekt faktisk. Og senere så skal vi nok lige smide noget video op fra der hvor vi træner, fordi det er også et crazy sted. Men ja, det var alt for nu.